Freak Show on The Voice. Ja, det er Slå Hjul, goddag. Hallo? Ja? Ja, det er Ole her inden for stue 9. Hvor fanden bliver jeg af? Jeg har ringet efter jer flere gange nu. Hvorhen? Inden på stue 9. Stue 9? Om lidt, så flyder det hele over. Hvad er du snakker om for helvede? Jeg har hivet i snoren, og jeg har ringet på anlægget flere gange, og de her bækken, nu kan jeg snart ikke holde ud at ligge med det længere. Jamen, du har fået forkert nummer, mand. Jeg kan jo ikke få forkert nummer, jeg trykker på en knap, Kevin. Det ved jeg sgu ikke. Du har fået fat i slagteren Stenstrup. Ja, ja. Jeg har kraftedeme ikke tyk. Prøv lige at høre. Jeg ved godt, I er travlt og underbemandet, men I må sgu lade være med at sige, at man bare skal ringe, hvis man har brug for hjælp, og I ikke rigtig kan overklare, altså overholde det, ikke? Og nu er kæft. Hallo? Ja? Ja, altså du kan jo ikke bare lægge på. Det kan jeg sgu da for helvede. Jeg er slagter ude i Stenstrup. Jeg kan sgu da ikke flytte dit bækken. Nu må jeg sgu se at få lettet røven. Hallo? Ja, det var Slå Hjul, goddag. Ja, hvornår er det, du kommer? Og nu kæft. Derfor skal vi den telefon af 11 til. Ved du hvad, jeg sidder og trykker på en knap. Ja, det skal du ikke gøre. Du skal ikke trykke herop til din afgivning. Jamen, jeg trykker det ikke på dig. Jeg trykker på bare en enkelt knap. Stenstrup Slagterforretning. Ja, vi må kunne tale om det. Vel, nu skal du altså ikke ringe, når der skal, så vil du sætte lige spjælet, du gør. Hvad for noget? Din slagterbutik, du ringer til. Er du klar over det? Jeg ligger herinde på Odense Universitetshospital, stue 9. Ja, hvad fanden gav det mig? Så må du sgu da ringe og få fat i en læge, for helvede. Jamen, det er jo det, jeg gør. Du skal da ikke ringe her til, vi skal da ikke læge. Jeg trykker på en knap, og så kommer jeg igennem til jer. Hvad fanden skulle du få vores nummer herfra? Jeg ved ikke, så må det jo være noget med ledningerne her. Jeg trykker på en knap, man skal trykke 0 for at komme ud til lægerne her. Nå. Ved sengen, og så kommer jeg igennem til jer. Nå. Hvor sidder du hen? Sidder du på en vagtstue? Nej, jeg ligger indlagt her og har fået bækken op. Nå. Og det er jo udmærket. Ja, ja. Men hvis jeg havde vidst, at de ikke gad at rejse sig for at tømme det, så havde jeg jo gået på toilettet selv. Ja. Selvom jeg lige har fået amputeret begge ben. Nå, for helvede. Men fortæl mig lige en ting. Hvorfor kommer I ikke? Åh, men du rammer mig rødt, de lidt dyr. Og nu er kæft. The Freak Show on The Voice.